Godt. Det er så første gang, jeg åbner en U47 fedt i 25-35 år. Det er ret spændende det her. Der er en lagerchef nede på Neumann-fabrikkerne, som har fundet en kasse fyldt med gamle kapsler og beslag og ting og sager, så de kan lave 499 nye fedtmikrofoner, fuldstændig magen til de gamle, som blev lavet der i 70-80'erne. Så skal vi lige se en gang her. Den skulle være lanceret i uge 47, men vi er lidt på forkant. Hej min ven. Nå, hvor du sød. Hvad? Skal du ind i fars stortrum i aften? Nå. Vi sender den over til Svend fra STC, som jo har et par stykker i forvejen. Og han skal få lov til at AB-teste med nogle af de gamle modeller. Så det bliver ret spændende. Og måske skal den hen hos dig i næste uge. Det ved vi ikke endnu. Så det. Eller hen hos mig. Smeg? Mig? Peter Smeichel? Mig? Okay, måske skal vi slutte her. Vi slutter her. God efterårsferie. Ha' en god halvuge. Ja, hej. Hej.